så op på mærken og så køre på. Jeg kan så bare sige, så lad jeg lige tænke over det. Hvad fanden var han sagde, når jeg næste gang jeg får en opgave, så må jeg sgu huske de ting. Ikke noget med at gå ned. Det sidste fase, vi har her, det er fase 4. Og det er normalt undskyldning, jeg siger med inde i forsvaret. Men det er det her ikke, altså. Det her, der skal ikke undskyldes noget om det. Der tager vi først den her taktopdeling. Vi tager den på 2 punkter. Paul fik at vide en opgave. Og det var, at han skulle lave et telt heroppe, så alle kunne sove i det. Derefter kom gruppe 2. Og der fik vi så en anden holdleder på. Og han fik så den opgave, at han skulle koordinere med Paul, hvad Paul havde fået at vide, og hvilke arbejdsopgaver han nu skulle have. Han skulle altså ikke opgøre arbejdsdreng, og det skulle han bruge heller ikke. Han skulle selv få nogle opgaver af Paul, og derved løse nogle opgaver, når han kom op.